Her har vi lungerne. Heroppe er der ringbrusk i trækæret, altså luftrøret, det er de hvide her. Og herover der er elastisk væv mellem ringbruskerne, og det er så de røde. Så er der højre overlap. Og venstre overlap. Højre mellemlap. Og venstre underlap. Og så højre underlap her. Og så her der er lingula, som er den nedre spids af venstre underlap. Som I nok kan se, så er der 2 lapper i venstre lunge og 3 lapper i højre lunge. Og det er fordi, at hjertet sådan sidder inde over venstre lunge, og så derfor så er der kun plads til 2 lapper i venstre lunge. Men det hele vil vi komme mere ind på senere. Vi har 2 lunger. De ligger beskyttet i brystkassen bag ribbenene. Lungerne er bløde og svampeagtige organer. Mellem lungerne der ligger hjertet og de store blodårer, der transporterer blodet til og fra hjertet. Under lungerne sidder mellemgulvet, som er en kraftig muskel. Den trækker sig sammen og slapper af, ligesom de mindre muskler mellem ribbenene. Det er musklernes bevægelser, der gør, at vi trækker vejret. Hjertet pumper blod ud til lungerne, så de kan optage ilt. Vi trækker vejret igennem næsen eller munden. Luften kommer ned igennem luftrøret, og luftrøret deler sig så i 2, og de kaldes hovedbronkierne. Hovedbronkierne de bliver så ved med at dele sig flere gange, og de gør det helt op til 16 gange. Til sidst så ender det i alveolerne. Som sagt trækker vi vejret gennem næsen og munden. Det kaldes indånding. Og det skal altså også udåndes. Vi har stillet op, hvilke gasser vi indånder og udånder. Og ved indånding, så indånder vi 78% kvælstof, 21% ilt eller oxygen, 1% ædelgasser, 0,04% kuldioxid og en meget lille procent vanddamp. Og ved udåndet ilt, så udånder vi 78% kvælstof, 17% ilt, oxygen, 1% ædelgasser og 4% kuldioxid, og vanddampen her, den er bare mættet. Luftrør og de fleste bronkier er beklædt med en slimhinde, som består af flere slags celler, som ligger tæt sammen. En af dem har femmerhår, en anden slags laver slim, og så er der en anden slags, som tilhører et bestemt system. Støv fjernes i slimen, og hårene skubber det derefter op i svælget. Derefter synker vi det, uden at vi mærker det. Det skal desuden siges, at blandt andet femmerhår ødelægges som følge af rygning. Her har vi alveolerne, som bronkierne ender ud i. Og her er det samme, bare hvor det zoomer ind, og her kan man så tydeligt se, at det ligner udposninger. Blodets vej gennem lungernes alveoler. Vi har den blå og den røde her. Hvis vi følger det røde blodlegeme med kuldioxid, der er på vej ned til lungerne, ned gennem den blå, ned til alveolerne, vil det røde blodlegeme med oxygen eller ilt være på vej ud til kroppen op igennem det røde. Det viser vi lige en gang til. Alveoler er udposninger, og de befinder sig yderst i det mindste og sidste rør. Væggen i alveolerne den er så tynd, at ilten kan trænge gennem væggen og ind til blodet. Derover trænger kuldioxid fra blodet den modsatte vej. I hver lunge er der ca. 300 millioner alveoler. Desuden er der rundt om luftrøret muskelceller, som snor sig som elastiske bånd. I de store grene af luftrørene er der også noget brusk, som hjælper med at holde dem åbne. Her vil der så komme en video, som vi har lagt stemme til, for at I kunne få en bedre forståelse af det. Her ser du lungerne, de bløde og svampeagtige organer. Her trækker de vejret. Som sagt er de delt op i 2, og højre side har 3 lapper, og venstre side 2. Når du trækker vejret, kommer det ned igennem luftrøret, og det fordeler sig i 2 hovedbronkier, som fordeler sig endnu flere gange i flere bronkier, og til sidst ender det i alveolerne. Her vises det tydeligt, hvordan de fungerer. Lungerne er dækket af noget, der hedder lungehinderne. De klistrer sig normalt ind til indersiden af brystkassen. Imellem lungehinderne og brystkassen er der en lille mængde væske, der gør, at lungerne kan bevæge sig uden modstand i forhold til brystkassen, når vi trækker vejret.